Hej, jeg vil gerne byde velkommen her til det her online kursus, som handler om foderværdien for kvæg på naturgræsarealer og hvilke hensyn man bør tage for at understøtte kvægets energibehov og balance. Jeg hedder Iben Christiansen, og jeg arbejder hos Innovationscenter for Økologisk Landbrug. Og her ved siden af mig har jeg fået besøg af Søren Lykke Jensen fra Økologirådgivningen Danmark og Christine Flintholm Jørgensen fra Center for Frilandsdyr. Og det her kursus, det er blevet til i regi af projektet Den Uundværlige Øko, der er støttet af Fonden for Økologisk Landbrug. Og det projekt, det har til formål at skabe netværk i blandt kvægbrugere og udbrede viden om koen, den samspil med nærmiljøet og kvaliteten af det kød, der kommer fra græs for kvæg. Kvæg på græs, det udvælger altid og naturligvis de fødeemner, de synes bedst om, og det, som er tilgængeligt for dem på den pågældende årstid. Men hvad er deres behov egentlig, og hvordan kan man i sin planlægning af sit management måske tænke ind, at der skal være et passende udvalg af græsser, urter og buske og endda træer, der kan være til gavn for kvæg på græs hele året rundt. Det har en forventning om, at vi bliver klogere på i dag med selskabet jer to. Og Søren, du vil starte med at fortælle om, hvad der er behov for, og derefter lidt om, hvilken græskvalitet man typisk vil møde på de forskellige naturtyper. Og Christine, du har jo høstet løv i projektet Robust, og der handler om skovlandbrug og den næringsværdi, som køerne kan få ud af at browse på de her forskellige trætyper, vi finder ude i det danske landskab. Og først så skal jeg lige huske at sige, at vi lader Søren og Christine holde deres oplæg og præsentation, og så gennemgår vi spørgsmål fra chatten efterfølgende, og på den måde så sikrer vi, at vi holder tiden så vidt muligt herinde for de her 45 minutter, vi har til rådighed. Og det bliver også muligt at se webinaret igen senere, for der bliver sendt et link ud til jer deltager efter mødet. Og I skal bare skrive spørgsmål i chatten undervejs, så vi skal nok få det hele med til sidst. Så jeg tænker, jeg vil give ordet til dig, sådan kaster os ud i det. Jo, tak. Jeg hedder Søren Lykke Jensen og er ansat i Økologirådgivningen Danmark, hvor jeg har speciale i husdyr, det er kvæg, og så en del om naturarealer. Jeg har en del kunder i det område, det er egentlig også nogle af de erfaringer, jeg vil øse af her i dag. Og jeg har et lille dagsorden her for dagen, og jeg vil komme ind på noget omkring kvægracerne, og noget omkring arealtyper. Hvad er det for nogle arealer, jeg vil tage lidt i fokus? Det drejer sig om, og så lidt om kvægs foderbehov. Hvilke dyretype har du med at gøre? Og noget omkring, altså hvad er det for foderplaner? Jeg tager eksempel i mit eksempel. Og hvad behov er der egentlig? Og så noget omkring planlægning og afgræsning, som der ikke bliver gjort så meget i forhold til, når vi snakker dyr på naturgræsarealer. Det er mere, når jeg arbejder med afgræsning på sådan en omdriftsareal med malkekøer. Der findes faktisk et planlægningsark, der man kan bruge til at få en mere et godt overblik over, hvad er der egentlig af produktion på mine arealer, hvad forventet produktion. Så er der, tager jeg fokus i noget omkring helårsgræsning og sommergræsning. Hvad er forskellen egentlig på det? Er der nogle forskelle der i forhold til dyrenes foderbehov? Og så til sidst så har jeg nogle eksempler fra praksis. Og så allersidst, der har jeg nogle budskaber, jeg forhåbentlig kan tage med fra det her indlæg. Og det der med analyser af foder til kvæg på sådan en naturareal, det har jeg selvfølgelig taget nogle prøver på et tidspunkt. De er ved at være så gamle, så det er ikke noget, vi har taget ind for de senere år, når vi snakker græs, og også når vi har andre plantearter. Men altså, jeg kan da i hvert fald huske, at der er en stor fordøjelighedsforskel på, hvad det er for noget, man har med at gøre, og især i tidligt på græssæsonen, hvor vi har noget rigtig godt foder derude, og så lidt senere på sæsonen, der klinger det ligesom af, hvor meget energi der er i det der afgrøde. Dyretyperne, eller racerne, retter. Der har jeg ligesom delt dem op i noget, vi kalder de ekstensive racer,
og så nogle af de mere intensive racer, man kan græsse naturarealer med. Og hvis vi tager de ekstensive, der har vi sådan noget som højlandskvæg og Hereford, Angus, Galloway og Dexter. Og også nogle af de gamle danske husdyrracer, for eksempel sortbroget jysk malkekvæg, som jeg også lige vil trække lidt frem. Og tager det de mere intensive racer, så er der sådan noget som Simmental, Limoncine og Chablis, Blonde og hvad vi ellers har af racer. Og de kræver de sidste her, de intensive racer, de kræver noget mere energiholdigt foder. Det skal man i hvert fald være opmærksom på, og lige sådan, at de kan ikke udelukkende græs, naturgræsarealer, og der skal de på et tidspunkt have noget energiforsyning fra andet sted fra. Derimod de ekstensive, de kan klare sig langt hen ad vejen på det fod, der er derude. Bare man sørger for at få lavet et foldskift eller inddrage noget mere areal til dyrene. Og de der racer, jeg ligesom har afbildet her, der er selvfølgelig nogen imellem, som I måske ikke har set nogen af jer, men der er blandt andet en race, som den I har her, det er et hækkvæg. Det er nogle ganske få avler, der har det i Danmark, men de har altså det er nogen, man bruger til helårsgræsser. Og så er det den anden herovre, det er ungarsk steppekvæg, som også er lidt specielt, også meget robust race. Men det var sådan lige bare nogle eksempler på, at det der med racen, der er rigtig mange racer, så jeg har kun valgt at tage nogle af dem med her. Så er der noget med de der naturtyper. Og det første areal, I ser her, det er det, jeg kalder et overdrev. Noget af det har været drevet i tidens morgen, og det er sådan lidt karakteriseret ved, at det er meget kuperet terræn ofte, og jordbunden er meget varieret, og produktionen på arealerne, de ligger nok typisk hen omkring sidst i maj, 1. juni, og de kan egentlig også godt tåle at blive græsset af hele året rundt, hvis bare man sørger for at få tilpasset dyreantallet efter det. Så er der den i midten, hvor det er også et landbrugsareal med forholdsvis god jord, der er taget ud. Og det er sådan et areal, hvor produktionen er noget højere. Det kan godt top før i produktion, hvor vi har den henne i midten af maj måned. Og hvor der også ofte areals karakter gør, at du kan tage noget slet til dyrene. Og også kendetegn ved at have en høj fordøjelighed. Så den sidste herude, det er så det, vi kalder et areal, hvor der er en strandeng, hvor der er et varieret udbud af græs, hvor I også kan se, at der er nogle lysesiv, som er til at volde problemer. Og så nogle arealer, der skal man i hvert fald være meget opmærksom på ikke at sætte for mange dyr på, og det kan variere afhængig af de enkelte år, hvor meget sådan noget areal det vil give af fødegrundlag til en besætning, en kvægbesætning. Og det næste her, der er vi så ude i noget, hvor det vi kalder, jeg kalder det hede, men noget af det, der kan I så se noget her, det er jo sådan set noget, de godt kan leve af at gå i om vinteren også, hvor der er lidt mere vand til stede også, hvor det er lidt beskyttet miljø. Og men det er meget lavt dyretryk, vi har her. Mange dyr kan det bære, ikke også? Og også et areal, hvor de sådan set også kan lave helårsgræsning. Og det næste her i midten, det er også et tidligere landbrugsareal, der er ved at blive gjort til overdrev. Lidt ikke voldsomt god jord, men det er planen her, det er egentlig et led i et rewilding-projekt, hvor det skal blive mere og mere overdrev på de der arealer. Og den sidste, det er et hedeareal, som er blevet taget ind til afgræsning med kvæg. Og planen er her, at det også skal
ændre karakter, så du får noget mere variation ind i det. Og det er også en udfordring at få at skaffe foder nok på sådan nogle arealer. Så har jeg prøvet at tage en foderplan med her for ligesom at illustrere, hvad er foderbehov til en besætning af Hereford race, hvor du har en udvokset vægt på 700 kilo. Og der kan I se her, der har du faktisk et energibehov til en maltende ko på 12,4 kilo tørstof per dyr per dag. Og tager du så selve goldperioden, der ligger det lidt lavere på 8,2. Og har du så kvierne, jamen der er en kælkvie, den skal faktisk have lige så meget som en voksen ko, måske endda lidt mere, men det er for, at den også skal vokse. Og så har du kvierne der omkring 6-14 måneder, de skal så have de der 6 kilo tørstof om dagen. Og har du nogen i den ældre gruppe, der er det 8,5 kilo tørstof om dagen. Og det er en plan, hvor der er normalt hul på dyrene. Har du så et lavere hul på dyrene, så hæver det cirka behovet med 1 kilo tørstof. Og omvendt, hvis de er i god fodstand og godt hul, så sænker du cirka 1 kilo tørstof. Så det var ligesom for lige at illustrere det, og det er jo også for at sige, jamen altså, skal vi overføre det her til en græsningssæson, så vil det betyde sådan en ammeko med kalv ved siden, den æder cirka 2200 kilo tørstof på en græssæson på 180 dage, og det er sådan rundt regnet 2000 forenheder. Så sådan i går træk, altså hvis du har et, så skal du sådan set planlægge ud for det, sådan i teorien i hvert fald, og det det går så meget, der kommer jeg så videre til det næste slide. Og det var det planlægningsark, jeg nævnte, hvor du kan sætte en given areal eller afgrødetype ind. Og det her, der har jeg så valgt noget, der hedder økologisk græs, varegræs over 4 år, brugsår. Og så kan jeg så selv sætte, hvor meget udbytte kilo tørstof på, jeg forventer. Og der har jeg sat 2500 kilo tørstof på, og så 50 køer. Og så er programmet sådan indrettet sådan, at så kan du så selv, ud over de enkelte, så bliver der indlagt en vækstkurve, som vi ser lige om lidt. Og ud fra det, så kan du så planlægge et givet antal folde, og hvor lang hviletid du vil have imellem. Du kommer på hver fold, og også hvor mange dage de skal gå i hver fold. Og så antallet af folde kan du sætte hernede. Og så har du så over sådan en vækstsæson, som strækker sig her i det her tilfælde i planlægningsperioden fra 1. maj til 31. oktober på 8,7 kilo tørstof per ko per dag. Og så er der så den næste, der har du så kurven, hvor du har herover i en side af billedet, der har du kilo tørstof på dag i per hektar per dag. På arealet, og her over i den modsatte side, der har du så tørstofoptagelsen, og så har du så en kurve på begge dele, og den ser ud til, den så topper her i maj måned, og der kan godt være, altså det er afhængigt af de enkelte vækstår, at og hver arealtype, du arbejder i, at den vil toppe meget senere, og også en langt fladere kurve. Lidt afhængigt af vækståret også, om der også er vand til stede. Og så er det altid vigtigt, når man laver sådan en plan her, at man har en plan B, ud fra, at det kunne eventuelt blive tørke år, eller et meget vådt år, så man ligesom har noget at gå over på, hvis ikke den planen holder. Så er det den der med helårsgræsning kontra sommergræsning. Og der har jeg ligesom listet nogle punkter op her, og det er noget med, at jamen, de der helårsgræsning, der vil jeg så sige, at det skal være de ekstensive racer, man vælger, køre en forholdsvis lav belægningsgrad, og så også lave foldskifterne for at undgå problemer med blandt andet indholdsorm. Og så er der så den der, man skal tage stilling til, om de skal tilskudsfodres, så de ikke skal. Og hvis de skal tilskudsfodres, så skal i hvert fald ske et sted, hvor
hvor man ikke konflikter med blandt andet paragraf 3-regler og tilskudsregler. Og så vil jeg også sige, at det der med opmærksomhed på dyrene, det er utrolig vigtigt. Før en logbog, og så tilsætte dyrene dagligt, og så også få sat hulvurderingen i system. Og så også virkelig reagere i tide, inden at skaden er sket, altså at dyrene ikke kommer til at mangle foder derude. Det kan gå utrolig stærkt. Det har vi set nogle eksempler på. Så er der sommergræsning. Det er sådan mere de intensive racer, jeg vil vælge der, og der kan vi så sige, at det er malkekvægsracerne, vi er ude i der. Og så også et højt til en medium belægningsgrad. Og igen, foldskifte, og så også, om der skal tilskudsfodres, det er sådan lidt afhængigt af tid på året, og hvor stor en belægningsgrad, eller hvor gamle dyrene er. Så har jeg et eksempel her fra et græsningsprojekt, hvor der bliver sat nogle dyr på nogle arealer, hvor der er tagrør blandt andet. Og jeg har lavet sådan en lille videosekvens her, hvor jeg kan se, at der er nogle Holstein Friesing kvier, der faktisk æder stribegræs og tagrør. Og det, der er i det, det er jo, de går på et areal, det kan I ikke se, men det er meget kort græs og masser af græs for øvrigt. Men de går simpelthen og nipper til de der tagrør. Og det er også en del af fortællingen her, det er jo, at de skal også have nogle supplement til det korte græs. Og det var sådan lidt usædvanligt, at malkekvier kan altså også godt æde noget af det grove. Og så er det fra det samme projekt, det har jeg så her. Det er så en anden gruppe af kvier, faktisk fra en anden ejendom. Og de har så jordet det der tagrørsareal fuldstændig, og ikke græsset så meget i det. Og det er jo lidt spændt på at følge det her, hvordan det har udviklet sig. Jeg har rent faktisk ikke været derude i år. Nu ser mig, at den også ændrer karakter. Så har jeg også et eksempel her fra et areal, hvor der har gået sort jysk malkekvægsrace, hvor jeg egentlig, mange bruger dem til at tage opvækst af birk og også eltræer, og så også, at de kan rydde nogle af de der våde arealer, elsker at gå i våde arealer, hvor der også de hedder både siv og træder nogle af den der vegetation ned, så vi får noget mere græs på de der arealer. Men her er vi ude i nogle lidt mere, altså de er egentlig rimelig robuste, de der sort brugt jysk malkekvægsrace. Det var som et eksempel, jeg har. Og så her til sidst, der har jeg lige nogle budskaber, og det er egentlig, at den der afgræsning der, jamen planlæg afgræsning og kend dyrenes foderbehov. Og så få taget nogle græsprøver, både forår, sommer og efterår. Vi har egentlig gode erfaringer i vores rådgivningsvirksomhed i forhold til vores malkekvægsracer. Vi følger op jævnligt på det i græsningssæsonen. Men egentlig så fortjener kødkvæg eller de der racer, der går derude på de arealer, også en lidt bedre planlægning. Fordi det kunne være med til, i hvert fald set i min optik, at man kunne lave lidt mere plads til biodiversitet derude, altså til øvrige arter, og så også at man kan, ja, jeg får noget mere natur ud af det i det hele taget. Og så er det der med at hulvurdering, det kan nok ikke sige så ofte nok, jeg tror det er ret vigtigt pointe på det her også, at det kan godt være foderværdien, man skal kende noget af arealerne i forhold til planlægning også, at man kan få reageret i tide, men det der med at få set på dyrene, det er alfa og omega. Og så det der med logbogen, det er også godt at have at vende tilbage til, ikke kun i forhold til lovgivning. Og så også det der med foldskifte i løbet af sæsonen. Hviletid, det giver mere græs, og hviletid giver lavere smittetryk og sygdomme. Og så kan det eventuelt kombineres på slet på de arealer, der nu er egnet til det, og man også er en del af planen. Og så husk mineralerne, det kan ikke, det er også en vigtig del af det. Ja, det var det, jeg havde.
selv lige med at skifte slides her. Men i mellemtiden, så kan Søren så lige svare på et par spørgsmål, tænker jeg. Selv jeg sagde, at vi skulle have dem til sidst. Så kan jeg fumle med det her imens. Hvad sker der med foderværdien og foderoptagelsen, når det er døgnfrost, bliver der spurgt? Jamen, det er jo sådan lidt afhængigt af, hvis vi selv der er noget græs derude, så er det jo fortsat noget at redde af. Men hvis ellers, altså når først vi får frostgrad, så standser væksten jo totalt. Så er det jo produktionen lige nul. Og det vil optagelsen jo også være. Men det er jo selvfølgelig ud og kigge, hvad er der af vækst på areal? Er der stadigvæk noget, der kan bides ned? Eller er det, der er tilbage derude? Af en grov kvalitet, så skal det i hvert fald suppleres op, eller dyrene skal tages fra arealet. Og man kan sige, at i forlængelse af det, så bliver der spurgt om, der er blevet målt på proteinindhold i afgræsningen på de her forskellige naturarealer, om du kender til nogle undersøgelser af det? Ej, det eneste, jeg kan huske fra de undersøgelser, jeg lavede dengang, det er, at det er forholdsvis lave proteinniveauer, når vi snakker naturarealer. De er nok ligget sådan i snit omkring 12-13% råprotein. Og jo grovere det blev, jo lavere blev det. Så det er de niveauer, vi skal regne med. Men det overraskede, der var noget af det, hvor der var meget protein i faktisk. Men det var ikke høje niveauer. Mere sukkerindhold, der er højt faktisk, som kan gøre, at de har tynde maver først på vækstsæsonen. Okay. Tak til dig, Søren. Ja, det næste spørgsmål, det tror jeg måske, det kan tage til sidst, for det handler om noget med træer. Så jeg ved ikke, om det lykkedes for mig at få de nye slides op, Christian, men det tror jeg, det gjorde. Så tænker jeg, at du tager over, ja, Christine. Det gør jeg så. Yes. Jamen, jeg hedder Christine Flindholm Jørgensen, og jeg sidder i Center for Frilandsdyr, som er en enhed, der arbejder eller ejet af Friland og Dyrenes Beskyttelse, hvor vi laver forskellige projekter om dyr på Friland. Og vi har blandt andet et projekt, der hedder Robust, som handler om skovlandbrug, og det er et meget stort projekt, hvor der er en masse, der undersøger noget om klima og kvælstof og hvad der sker, når man får mere etableret noget mere, nogle flere træer i ens landbrugsarealer. Men vi har også nogle pakker, der handler om, hvad det betyder for dyrene, at de får adgang til noget skov, og hvad kan de få ud af det. Og en del af det er jo at kigge på næringsmæssigt, hvad de kan hente ved det. Så prøver vi lige at skifte her. Fordi sådan noget med som løvfodring, det er jo noget, der er kendt fra tidligere tider. Jeg vil skrive gamle dage. Det er jo ikke noget, vi praktiserer så meget af i dag, men man kan jo sige, at der bliver åbnet op for nogle naturarealer, hvor de også har adgang til skov mere og mere. Og de æder jo faktisk det løv, som de kan nå. Det har vi erfaret i det her projekt, hvor vi har haft to besætninger, hvor der er blevet lukket op til enten skov eller læbælter. Og så har vi fulgt, hvordan dyrene, hvor meget dyrene bruger det, og hvad de æder derinde. Men de æder det, de kan nå, og det gør jo, at skoven den sådan bliver åbnet op fra bunden. Og så giver det skygge og læ og masser af klømuligheder, som de også benytter sig vældig meget af. Vi kan prøve at se nogle billeder her, som er før og efter. Det ene er en skov, den øverste er skovstykke. Og det er altså lige der, hvor køerne er blevet lukket ud. Og så kan I se hen af sensommeren her, så kan I se, hvordan der er blevet åbnet op i bunden. Og den anden er et billede af et læbælte, hvor der er sådan en ligusterbevoksning her, som køerne har taget sig vældig godt af. Der er sådan blevet åbnet op også. Men hvad får de så ud af det rent ernæringsmæssigt? Det har vi prøvet at kigge på ved at tage nogle analyser løbende i den første sæson. Og der har vi valgt nogle træer ud, og det er nogle, det har det været baseret på, at det skulle være nogle arter, der var hjemmehørende. Og så skulle det også være noget, der sådan kunne tåle et afbid, som var gode til at komme igen i en genvækst. Så det var besluttet, at det var bæverasp og tjørn og sargentæble og almindelig røn og gråpil. Og så det var det første år, og så har vi taget sibirisk ærtetræ med både i 21 og i 22, som jo så ikke er en hjemmehørende art, men den er ret interessant, fordi det er en kvælstoffikserende træ, der er kvælstoffikserende, og som laver de her bælge, som også bruges til human ernæring. Så det ville vi godt kigge lidt ind på. Og så tog vi i 2022, så tog vi birk med, fordi vi også har den med i sådan en præferencetest, hvor vi ser, hvad de gider at æde. Så det var sådan de syv, vi har fået analyser af. Og I kan se her, der sker jo også noget med træerne hen over sæsonen, hvordan bladene ser ud, og det har de bæverasp høstet på forskellige tidspunkter, og så kan I se, at det
meget lyse blade, som bliver mørkere og mørkere hen ad sæsonen og mere grove i det. Og det gælder også for tjørn her. Jeg kører dem lige igennem sargentsæble og almindelig røn. Og her har vi gråpilen. Og så har vi den her sibirisk ært, som jo så, det her så er kun et billede, og det er taget i juli måned, hvor der er en rimelig grønne blade. Vi har sendt det her til Eufins til analyse, og I kan se, det her det er analyser fra det første år, hvor der så kun ligger den der ene prøve fra sibirisk ært. Men de andre har vi fulgt, og der kan I se, der sker jo også en udvikling her hen mod juli, hvor der var sådan en tørkeperiode, og det betyder altså, at de bliver mindre fordøjelige bladene, også ligesom vi ser med græsset. Hvis vi sådan samler op på det og tager sådan en gennemsnit af det, så har jeg samlet dem her. Og det, som I kan se til sammenligning, det er en kløvergræs, det er den lysegrønne. Og så har vi sådan noget lavt fordøjelig kløverhø, og så en byghalm herude. Og det er jo ikke så høje fordøjeligheder, der er. Men der er alligevel den der sibiriske ært, den skiller sig noget ud ved at have en højere fordøjelighed. Og birk, den har til gengæld så en lavere fordøjelighed end de andre. Men der ligger så kun én prøve på den, så den skal vi tage med et lidt vist forbehold. Det er så juni-juli prøverne, det her. For lige at pulje dem, der var sådan, ikke skiller sig alt for meget ud. Hvis vi så ser på protein, så har jeg lagt den grå bjælke ind, der er sådan en, der viser behovet til malkekøer og behov til vedligehold. Og så kan I se her, at råproteinindholdet, det svinger fra sådan 11% til helt op til 18% i de hjemmehørende, mens den her kvælstoffikserende, den ligger på 24-26%. Den første her, det var uden bælge, og det her, det er både med bælge og blade. Så det er jo sådan set ret fornuftige proteinindhold, kan man sige, og særligt gråpil jo, som skiller sig ud ved at have 15-18% i de her prøver. Og så er der, ja, det tænker jeg, det vil sige. Det her, det er jo sådan en kemisk analyse, den er sådan rimelig sikker, men når vi så går over og laver en Nordfor-beregning på de her ting, så ligger der ikke nogen referenceværdier, så derfor nu viser jeg nogle tal for nettoenergi, men det skal tages med et vist forbehold, fordi at vi kan jo ikke bestille en løvanalyse hos Eufins endnu. Så det er holdt op imod en græs, og det gør, at der er noget usikkerhed på det. Igen er det sammenlignet med kløvergræs og en kløverhø med lav fordøjelighed og halm derude til højre. Og så kan I se her, at det er jo sådan set en relativt lav energikoncentration, der er. Den ligger lidt under de her lav fordøjelige hø. Men over halm trods alt. Og så har vi sibirisk ært, der skiller sig ud med at have 5,7 megajoule per kilo tørstof. Så det er sådan set relativt interessant. Hvis vi så kigger på mineralerne, som jo sådan set også er en kemisk analyse, som vi godt kan regne med, så har jeg vist nogle af mikromineralerne her. Det er jern og mangan og zink. Og til sammenligning, så ligger kløvergræs, det er den grønne, og behåret, det er den røde. Så der kan I se, at der er også noget variation i det. Blandt andet tjørn her, som har et højere jernindhold, og sibirisk ært, som har et højere jernindhold end de andre. Og det kan man sige, at det er jo ikke ligefrem jernmangel, vi tror, vores køer har i Danmark i hvert fald. Så har vi mangan, og der kan I se, at der er nogen, der skiller sig meget ud. Det er almindelig røn, den er meget høj i mangan, og det samme gælder også for gråpil. Og det kan i hvert fald opfylde behovet flere gange, kan man sige. Zink, der er også en, der skiller sig ud ved det gråpil igen. Der vil være højere i zinkindhold end de øvrige. Og hvis så har jeg lige taget kover og selen med her, og der kan I så se, at behovet her, røde græsset kan ikke helt opfylde det, men kommer der næsten op. Og så er der altså en vis variation imellem de her forskellige løv. Der falder den sibiriske ært jo ud til at være lidt lavere. Så gensævel er meget lav. Men her så er det så bæverasp og gråpilen, der ligger højst. Og selen, det er jo noget af det, vi godt kan mangle, når vi kommer ud på de her næringsfattige naturarealer. Her kan I se, at i hvert fald tjørn ligger utrolig højt i selen, og det samme gør sibirisk ært relativt højt, og så de andre ligger relativt lavt. Så det er jo lige sådan til sammenligning. Så når man kigger sådan for lige at samle op, så man kan sige, at det er jo ikke en prangende energiværdi, de har, og det er jo noget for lavt, hvis vi snakker lakterende køer, men det kunne med fordel indgå i sådan en goldkoration, far off, eller
noget, hvor de selv henter det ammekøer, der går ud på nogle naturarealer, kan også både få noget protein og nogle mineraler for det her løv. Så det er jo særligt tørn og gråpil og almindelig røn og den her sibiriske ært, der skiller sig ud med hensyn til mikromineralerne. Og hvis vi kigger på proteinet, så var det gråpil og sibirisk ært, der i særdeleshed havde nogle høje proteinværdier. Vi ved jo ikke, hvordan de udnytter det her protein, og hvad AT og PBV og sådan noget. Jamen det må vi lave nogle undersøgelser af en anden gang. Nå, men det kan jo så være hip som hap, hvis I ikke gider æde det. Så derfor har vi lavet sådan en præferencetest, hvor vi har lagt nogle bunker ud af de samme 7 løvearter her. Og så har vi kigget efter et døgn, hvor meget der var tilbage af løvet i de forskellige bunker. Det har vi gjort i 2 besætninger. Den ene med den første her, det var med nogle armetanter, der havde, nej, det var nogle golfkøer, der havde adgang til noget skov også. Og den næste her, det var malkekøer, der havde adgang til en græsmark i dagtimerne. Og der var forskel på, hvordan de interesserede sig, eller hvilken interesse de viste for det her løv. De køer, der var golfkøer, som havde adgang til skov, de viste rigtig stor interesse. De gik faktisk på løvet med det samme, da vi lagde det ud. De var også lidt sultne, så det havde også noget med det at gøre. Men malkekøerne, de gik bare videre, de skulle ud og have noget græs. Og det betød også, at i den ene besætning, hvor der var golfkøer, så var der faktisk vist op af pil og tjørn allerede dag 2. Og så havde de også spist en del af de andre ting. Og så ude ved malkekøerne, der var der spist op af tjørnen, men den første, eller på dag 2, og så var de ikke rigtig kommet i gang med de andre. Så der var altså en forskel på, hvor meget de interesserede sig for det her. Men hvis vi ridser op sådan samlet set, så var pil og tjørn, det var det, de åd allerhurtigst af, eller allermest af. Sibirisk ært, man kan sige, at den var interessant ernæringsmæssigt, men det, hvis de ikke gider æde den, så kunne det være et fedt, men det gjorde de altså. Det var ikke det, de gik til først, men de havde gang i det, efter lige at skulle vende sig til smagen. Almindelig røn var også en af dem, de havde spist en del af på dag 5. Så var der bæverasp og birk. Det var noget af det, de mindst spiste af. Og så sargentsæble, kan jeg sige, det spiste de nærmest ikke af. Der stod de nærmest og vringede tungen ud af munden, når de havde smagt på det. Så det var sådan lidt, altså det her, det var sådan en super uvidenskabelig undersøgelse, men vi prøver at gentage det igen til næste år, så for at se, hvordan overledes, og måske stiller vi det op på en anden måde. Men så vil jeg sige, at der er selvfølgelig også, det var Søren lidt inde på det her med raser, der er forskel på, hvordan raserne går til de her ting, og det var også tydeligt at se, at de her golfkøer, der var vant til at gå i skov, de havde en anden tilgang til det. Men man skal være opmærksom på, før man sådan lige lukker op, og nu er det, nu skal de bare op i den skov, så skal I lige være opmærksom på det her med giftige stoffer, fordi der er jo både E og glansbladet her, der har giftige stoffer i bladene, og bundplanter som ørnebregn skal man lige sikre sig, at der ikke er alt for mange af, inden man går i gang. Men jeg så kan jeg sige, at de her i den ene besætning, der har armetanterne gået og spist i en skov, hvor der var E uden problemer, så længe det ikke er meget store mængder, og de her meget tanninholdige forårsblade for eksempel, som de kommer til. Så tror jeg ikke, jeg har mere. Ja. Spændende. Tak. Kom. Så er der kommet et spørgsmål i chatten, og bliv endelig ved med at skrive. Vi kan godt nå at tage nogle flere med. Der bliver spurgt om, hvad det er for nogle racer, der er bedst til at tage rød el. Nu var det elletræerne. Ja. Var ikke en af dem, der var på listen. Nej, vi har ikke undersøgt rød el, men den er... Den har altså nogle helt naturlige stoffer til at jage insekter, eller afskrække insekter. Og det betyder, at den er sådan lidt halvgiftig også. Mm. Så det er en, der er svær at få dem til at spise. Men mit bud vil være, at det er nogle af de der helt gamle racer, som Jysk og gamle RDM, som er gode til at tage sådan noget. Og det kan også være nogle af de her hårdføre engelske og britiske racer. Men det, der sidder måske nogen derude, der har nogle erfaring med det, men den er svær. Og det samme med birk jo også, altså... Den ene af birken, kan ikke lige huske, hvad det var for den. Den er altså, den er de ikke helt så vilde med. Så. Men husk jeg rigtigt, den der røde el faktisk er høj i proteinindhold? Eller det, jamen det, kan, det var i den, ja, vi snakkede om været, i starten. Den har været med i diskussionen om, hvad der skulle med i det her projekt, før jeg kom ind. Men i de den. Faktisk ikke lide den. Nej, de kan ikke, de spiser den ikke så gerne. Nej. Ja, med erfaring med røde el, det er, at den skal slås hårdt ned, simpelthen, så den starter helt fra bunden af, så det kommer op. Det er helt små vækst. Og det er spars med erfaringen, men jeg har en enkelt kunde, som har så også brugt Jysk malkvæsras. De tager det altså, men det som Christine siger, det er nok det der med giftstoffer. Og så er der så øvrige græsudbud, der gør, at de så ikke kan agere kratrydder i fuld omfang.
Og der er også lidt med, altså RDM 1970, de er, og har også lidt det samme, kan gøre det, ved jeg. Mm. Så bliver der spurgt om, det er nok dig, Søren, kan du uddybe egnetheden af forskellige kødkvægsracer i relation til arealtype og foderemner? Det er jo lidt på sporet af nu, kan man sige, i forhold til rødelen, men, men ellers, er der sådan noget der, du tænker? Hvis man tager udgangspunkt i de arealer, man har på ejendommen, og man har nogle arealer, der egentlig producerer rimelig godt, og der er en masse vækst derude, som fylder meget på ejendommen, som dyrene også skal udnytte, så vil jeg nok vælge de intensive racer, når vi snakker kødkvæg. Og jeg har ikke så nogen præferencer for noget, men altså limousine eller simmental eller nogle af de der Chardet for eksempel, eller det, altså også, måske også nogle af malkvægskrydsningsdyrene, kunne være et godt bud, og har du udelukkende naturgræsarealer, så vil jeg nok over i de mere ekstensive, hvor det er Herford og Skots Højland og ja, Galloway og Bavaria og Dexter. De der raser, som er lidt mere nøjsomme og robuste i det. Mm. Det er sådan det. Måske kan supplere også i forhold til det der med, hvad for nogle ting de tager, om de går ud i vand og sådan noget. Der er altså også forskel inden for race. Så hvis man skal ud og have nogle dyr, der kan det der, så skal man sikre sig, at den besætning af hende, der dyr fra, de har lært det, fordi de lærer også noget af hinanden. Ja. Så. Mm. Og så bliver det, tror jeg, mest en kommentar at opleve, at køerne ikke er så glade for græs, der er frosset, der er ellers rigeligt af det. Det er jo rigtigt lige nu. Det er nok nogle kolde mundfulde, de får indenbords, men det er nok rigtigt. Det er simpelthen nok, det er min konklusion, det er, at det er koldt, det de går og spiser derude nu. Så det er som at få lidt isterning i munden. Så er der et spørgsmål her, også til dig, Kirstine, tror jeg. Hvordan ser udviklingen ud over årene i mængden af løv? Efter hvor mange måneder og år er der ikke mere, de kan nå at udgøre genskuddet reelt foder? Så det har vi jo også talt om indimellem. Det der med, hvornår kan de komme tilbage til et, ja, det er rigtigt. Til et skovstykke, og skal man egentlig tænke over, ligesom med markerne, at flytte dem lidt rundt, ikke? Ja, altså det som, altså nu er vi kun over to i det her projekt, hvor vi har fulgt det over to sæsoner, og man kan sige, at der hvor de har været, der har de ikke været hele sommeren i den ene besætning, og det er sådan for at tage lidt vare på væksten derude, eller træerne. De har ryddet op, som I kunne se på billederne, og det, der kommer selvfølgelig lidt skud, men det tager selvfølgelig, når de tager grenene, så har de jo ligesom fjernet og knækket det ned, så man kan sige, der de kan kun nå der, hvor de kan nå, så det bliver mindre med årene. Har du et bud på, hvor lang tid altså et skovstykke eller en træ ligesom kan tåle, at køerne går i det, før de skal væk? Altså for ligesom at sikre, at der kommer noget genvækst? Det kommer helt andet på, hvad det er for hvor mange det er per. Altså det er jo også det, vi kan se. Den ene malkekvægbesætning, der har fået adgang til et læbælte, der har de været hårde ved det, kan man sige. Men der er ikke noget af det, der er gået ud som sådan. Det har bare åbnet det her læbælte mere op i bunden. Men man skal holde øje med det, altså, fordi hvis de først får ødelagt barken og sådan noget, så går træerne ud. Men det kommer også lidt an på, om man har et mål om, at det skal åbnes op, eller om det skal bevares. Det er også nogle af de ting, der skal med ind. Men hvor lang tid der vil gå, før der vil komme nyt op i bunden, det er også sådan, det tror jeg skal have en skovmand til at svare på. Ja. Så fik jeg også lyst til at tænke lidt over det der med, nu siger alle de her spændende mineraler, der er i træerne, og det du snakker om, Søren, med, der skal være mineralspande ude på arealerne, at hvis de ikke går på mineralspanden, så kan det være, fordi de er inde i skoven og henter nogle af de gode ting derinde. Men at hvis man har varieret træudbud, så kan man sikre en del af mineralforsyningen der igen. Ja. Har I flere kommentarer eller noget, I har tænkt på undervejs? For jeg tror, vi har... Ellers så er der god ikke lige tid. Flere spørgsmål udebart. Men jeg synes, det er spændende, og jeg vil rigtig gerne, at vi fik taget nogle flere prøver ude på de her naturarealer, af hvad græskvaliteten egentlig er, også hen over årene. Det er måske noget af det, vi har brug for at dykke noget mere ned i undervejs. Og også i forhold til, hvad det som vi skal supplere med på forskellige tidspunkter og året, hvad det er for en kvalitet, det skal have, det der suppleringsfoder, de får ud fra arealerne. Yes. Ja, kom så. Jeg tror ikke, jeg har det. Så vil jeg sige tak, fordi I kom og hjælp med at fortælle om det her, og tak til deltagerne. Og der kommer link ud til jer efterfølgende, så I kan se det igen. Og nu kommer der et spørgsmål mere. Eller er det gamle?
Nej, det er det samme spørgsmål, som vi har haft tidligere. Yes, det var det. Tak for i dag. Og god jul.